Næs, sæsonens første træningskamp, hvad ser du ud over et FCK-hold, der i første halvleg har utrolig meget fremadrettet og utrolig svært ved at putte den ind? Jeg er svært ved at putte den ind i forhold til sikkert eksekvere på de chancer. Nej, jeg synes faktisk, det var en god træningskamp. Jeg synes begge hold, og det var derfor, vi også godt ville spille mod Silkeborg. Altså, det var sgu en god kamp, det synes jeg. Jeg synes klart flere plusser end minuser, både kollektivt, men også individuelt. Som hold prøver vi at arbejde lidt videre med nogle af de positioner, som vi havde i store dele af kampen mod AGF. Først halvleg mod Viborg. Synes jeg, vi lykkedes rigtig godt med for sat nogle gode angreb sammen. Og det tager vi med, og så synes jeg, der er flere spillere, der får vist sig rigtig, rigtig godt frem i dag. Så jeg er meget positiv, og det var måske også en anelse bedre end forventet, når man tænker på, hvor de her første træningskampe nogle gange kan være. Jeg er glad for det, jeg så i dag. Ja, jeg har selv spurgt dig tidligere, hvad I får ud af så tidlig en træningskamp 3 dage efter landsholdsspillerne er kommet hjem, men I får selvfølgelig også nogle minutter i benene, og så er der nogle spillere her bagefter, som virker væsentligt gladere, end jeg tror, de ville have gjort, hvis kampen var blevet stoppet 3 minutter før tid. Jo, men det er jo sådan, det er. Vi spiller, det er jo også, når vi træner, vi spiller for at vinde. Så det er fint at vinde, men det vigtigste var et eller andet sted indholdet i den præstation, som vi leverede. Det synes jeg var i klart flere minutter var absolut godkendt, og specielt vores første kvarter på kampen synes jeg var virkelig virkelig var virkelig virkelig godt. Så det er primært positivt, men de ting vi skal forbedre, dem kan jeg love jer for, det får vi også kigget på. Hvis vi ikke havde set Grabare her efter kampen, så var vi nok måske begyndt at konspirere om, at han sad på en flyver på vej til Milano eller et eller andet. Men vi så ham. Hvad handlede det om, det her med, at han ikke skulle spille i dag? Det handlede om, at jeg havde en snak med Camille forleden, hvor at jeg vil gerne se Dietmar i 90 minutter i dag. Altså, Camille dør nok ikke af at miste den her træningskamp. Så vi skal jo dyrke. Altså, vi har også brug for at få nogle svar i den her opstart, og vi fik også nogle gode, positive svar på Andreas i dag. Det er få kampe, han har fået af 90 minutters varighed mod et godt seniorhold, og derfor var det vigtigt for ham og vigtigt for os at se ham i aktion. Ja, og hvad skal I bruge de svar til i en situation, hvor I har meldt ud, I mangler en anden keeper, og hvor I måske også på et tidspunkt skal bruge en første keeper? Er det også noget mere at se an, hvor panikslagende I skal være i forhold til at skaffe en eller to keeper? Nej, det er det ikke. Det her handlede om Dietmars udvikling, og jeg synes, der var en kamp, og det synes Kim også, hvor det var vigtigere for os som helhed at se Andreas i aktionen og give Camille 45 minutter i dag, det kan han få, han kan få rigelige minutter på træningslejren. Og så er der lidt andre navne. Diogo er ikke med. Kan du give en status på dem, der ikke er med? Diogo passer vi lidt på efter et hårdt forår for ham, hvor han fik sin ankelskade mod Viborg og kom rigtig stærkt tilbage. Så det er egentlig bare, hvor vi gerne vil bygge ham op på en anden måde. Haukon er kommet, og Diogo trænet her i morges med Haukon Babacar Sasa. De trænede i morges, så der er ikke nogen, han er ikke skadet. Og så Kutsulava, der han er, kan jeg godt sige nu her, fordi vi melder det ud senere, er blevet opereret i dag, og vi melder omfanget af skaden ud her senere på vores egne kanaler. Noget, som presser dig lidt i forhold til et mindre forsvar? Jamen, nu må vi se på det. Altså, jeg vil ikke stå og kommentere på spillere ind og ud her, men nu spørger du, og der er en årsag til, at David ikke er her i dag. Det er, at han er blevet opereret her for et par timer siden, og omfanget kender vi ikke endnu, men vi skal nok melde det ud om et par timer. Kan du sige noget om, hvad det er for en operation? Nej, det kan jeg ikke nu. Og så Bøjle, har vi set også give den gas herude til træning. Der var ikke 2 minutter i ham i dag? Nej, det var der ikke. Og det er fordi, at tingene skal gå i den rigtige rækkefølge. Men Nikolaj, han nærmer sig med små skridt. Han træner mere og mere og mere. Kommer til at træne meget mere på træningslejren. Kommer heller ikke i spil til kampminutter dernede. Og så når lejren er over, så må vi sætte os ned og kigge hinanden i øjnene og se, om kan der skrues lidt på planen til det positive, så han kan komme et par uger hurtigere tilbage, eller bliver det først på altså sidst i august. Men det ser rigtig godt ud med Bøjlesen, han har arbejdet hårdt, og de træninger han har haft efter sommerferien, der har han skal ikke bare sige det sådan, hans venstre fod, den virker stadig.
Luther Singh løber i Portugal, så vidt vi ved, og træner med en personlig træner. Hans lejeophold er overstået, så han burde vel egentlig være her og have preseason. Hvad sker der med ham? Jamen, det er, han ikke er her, og derfor så er det de spørgsmål, du må tage med PC. Men jeg regner ikke med Luther Singh. Tak skal du have. Det er bare fint. Hej. Ved du, hvem der havde de højeste odds på FCK i sidste måned? Det var igen Unibet.